Jeg er gået i gang med Only Shotgunnen fra Fortnite, som I nok ved fra thumbnailen på min video. Og lige nu har jeg fået lavet røret, og ikke håndtaget, men endedelen. Og min idé er, hvis I kan se det her, skal den her sidde her, så man kan gøre sådan her, putte skud i. Hej, så er håndtaget kommet på, eller det er i gang med at tørre, fra jeg puttede det på. Det er lidt sløft, det er lidt dårligt skåret. Shotgun, Only Shotgun, Fortnite. Snart er den færdig. Så skal vi bare have lavet skud. Ja, og mange andre ting. For eksempel skal den males. Vi gider ikke have sådan en grim med Only Shotgun. Og det er ikke noget med... I må lige skrive i kommentaren, og hvilken farve den er. Fordi jeg faktisk glemte det. Jeg kan også bare finde ud af det i Fortnite. Det var dejligt, hvis I skrev det i kommentaren. Så kan jeg lige finde ud af det lige så snart videoen er uploadet. Det er dejligt god. Hurtigt lim det her. Det er guys, håndtaget er tørret. Så lad mig lige få lavet de sidste dele. Så er vi klar med Only Shotguns Final Resort. Scope, aftrækker, så lader jeg lidt detail her, så prøv at høre. Den der lyd. Og der kom bare lidt eller andet på siden her. Så skal vi bare file. Og så er vi ved end resort. Tak for i så. Så er vi færdige med Only Shotgun. Hvis I godt kunne lide den her video, og gerne vil se en part 2, så like og subscribe og skriv det ned i kommentaren. Og ja, og skriv det, hvis I gerne vil have, at jeg laver flere guns fra Fortnite. Peace.